Fortællingen om onkel Omvendt. De fleste mennesker har en onkel, eller en grandonkel, eller en halvonkel, eller bare en, de kender, som de kalder onkel. Men de færreste har en onkel, der er ligesom onkel Omvendt. Onkel Omvendt gør nemlig alting omvendt, eller baglæns, eller modsat, eller i hvert fald på en anderledes eller underlig måde. For eksempel spiser han aftensmad om morgenen. Når vi andre spiser havregryn, eller cornflakes, eller yoghurt, eller blødkogt æg, eller franskbrød med smør og syltetøj, så spiser onkel Omvendt noget, vi andre ville spise til aftensmad. For eksempel hakkebøf med sovs og kartofler, eller boller i karry, eller pizza, eller fiskefilet med pomfrit, eller spaghetti, eller porresuppe, eller chiliglaserede japanske tigerrejer med mangosalat, skiveskårne, forårsløg og honningristede cashewnødder, eller hvad man nu spiser. Og onkel Omvendt siger farvel til folk, når han møder dem. Farvel, hvordan har I det? Og han siger goddag, når de går deres vej igen. Nå, men goddag, og have det godt. Det er lidt forvirrende, men onkel Omvendt er ligeglad. Og når onkel Omvendt er sur, så smiler han. Og hvis andre bliver vrede, så griner han. Og når man tror, han siger noget helt ærligt, så kan det godt være, at han lyver. Det er lidt strengt og tarveligt, men onkel Omvendt er ligeglad. Og han har ikke noget hår på hovedet, men han har til gengæld en masse hår på næsen. Og lilletåen på hans venstre fod er slet ikke lille. Den er større end alle de andre tæer. Ja, han ser lidt mærkelig ud, men onkel Omvendt er ligeglad. Og når han skal på arbejde, så kører han ikke derhen i sin bil på samme måde som andre mennesker. Nej, han bakker hele vejen. Det lyder meget besværligt. Og måske er det derfor, han kun arbejder 2 dage om ugen og holder fri resten af tiden. Det lyder til gengæld dejligt, for så er der masser af tid til at lege og hygge sig. Onkel Omvendt bor ude på landet på en lille bondegård, og der har han en orne. Det betyder en hangris. Men den bor ikke sammen med de andre grise ude i svinestien. Nej, den får lov at bo inde i onkel Omvendts stue. Den sviner sikkert rigtig meget derinde, men onkel Omvendt er ligeglad, for han sover alligevel ude i svinestien blandt grisene. Ja, det lyder virkelig skørt, men onkel Omvendt er ligeglad. Rundt om bondegården er der et stakit, som trænger til at blive malet. Men onkel Omvendt er så sær, at han kan finde på at male sin orne inde i stuen i stedet for. Og ornen må nogle gange sulte, for i stedet for at fodre den, så kan onkel Omvendt finde på at give maden til stakittet rundt om gården. Ja, det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre, men det er onkel Omvendt også ligeglad med. Det kan godt være, at det er tosset og besværligt og underligt at have med onkel Omvendt at gøre. Men det er på en måde også meget godt, for han er så skør, at han altid er sjov at lege med. Og onkel Omvendt elsker at lege. Det er han ikke ligeglad med. Sådan en onkel vil de fleste nok gerne have. Så det er lidt ærgerligt, at det kun er en fortælling.